Det er jo diverse udskænkningssteder, hvor folk har kunnet få noget at spise og drikke. Det har de forskellige retter stået og kogt i gryder og så videre. Og den ekspederede har stået inde bag den her skænk. Det var ret fantastisk. Her har man stået alene sig om dagens måltid. Her ser vi et andet køkken. Nogle større retter eller forsyninger af de kroger der. Her ser vi den originale vej, og man kan se, der er hjulspor stadigvæk. Den vej kan jeg tydeligt se, hvordan vognene har kørt igen og igen, og dannet spor i vejen. De store sten, I ser der, inden, det er faktisk datidens fodgængerovergange. Det lå som store sten, og det var fordi, der kunne de gående så gå over, og være helt sikker på, at ikke blive svindet til af mudder eller lignende. Kan jeg se mig også derhenne? Sådan lavede man altså fodgængerovergang dengang. De her veje er altså ikke lavet i marmor, som er været mange romerske byer. Det her er sådan et typisk forretningsstrøg. Til venstre her har de forretninger med baglokaler, værksteder osv. osv. Dem, der ejede det, har boet ovenpå. Overetagen så styrer det sammen for længst. Men man kan se her, hullerne i væggen, det er dem, der har båret gulvet eller loftet til etagen ovenpå. Det er mærkeligt her, fortovet her, som er originalt, hvor højt det er i forhold til gaden. Det var simpelthen bare for at være helt sikker på, at der var rent heroppe. Det er igen en fodgængerovergang. I kan se, at vognene kunne køre igennem med hjulene. Og de der store sten gjorde så, at folk kunne hoppe over på den anden side af fortovet, uden at få våde fødder. Endnu en rigmands bolig. Sådan en atriumhave, som var meget brugt i de rige romere. Allora, questa è la casa, questa è la casa del sottosopra. Kommer vi til en rigmandsvilla? Thank you.
Så der er faktisk noget af den originale væg. Udsmykning. Og her var der så et bassin, som også blev selvfølgelig ud og se pænt ud. Så var der også husets drikkevand. Prøv at mærke igen det her gulv. Og her har vi noget væg, som er fantastisk godt bevaret. Jeg må lave tag over, kan I se, for at beskytte de her vægge mod regnen. Her forud ser vi igen Vesu, som blev årsag til, at hele den her by uddøde. Blev begravet. Jeg har jo haft et bassin, hvor folk kunne drikke vand af. Jeg er læge, eksamineret fodstejer, og jeg har været op i eksamen. Bemærk her igen Sidgade, og bemærk julesporene, der er skåret ned i klipperne. Her har vi fire forretninger. Det var en stor bassin. Når de levende fisk i, man så kunne købe. Selvfølgelig med henblik på at spise dem. Det er en meget velbevaret vægmalerier. Det her, det er faktisk noget så jordnært som et vaskeri. Der var selvfølgelig masser af slaver, der bare stod og knoklede med at vaske tøjet.